alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I den her video bliver det egentlig bare lave en madpakke med mig. En madpakke, og det er selvfølgelig ikke kun det her, jeg skal have med. Jeg får selvfølgelig også noget tunsalat med. En tunsalat sandwich. Og det er bare min yndlings, altså sådan min go-to. Fordi det var mig, der valgte, hvad vi skulle have med i madpakke den her uge. Og jeg fik tunsalat, min storebror Messi, han har fået kyllingekaj sandwich med. Det her var lige den mad, jeg skulle finde. Den er gået lidt i stykker, men altså sådan, den har stadig godt sådan bruge den. Så jeg har også lige fundet den her frem. For det skal jeg med. Det her frugt, der skal med, det er for de her kæmpe vinduer her. Og de er meget kæmpe store. Kan I se, hvor store de er? De er mega store, for at sådan hånd. Altså sådan kæmpe store. Det kan jeg sgu til. Så det er store vinduer. Uden kerner går jeg og lige det rimelig godt æble. Og i snacks, der skal have den her med. Og det er bare chilinødder. Og en rigtig smør, og det er bare min go-to for det. Det fundet smøren. Og jeg tror sådan, at ikke at jeg er den eneste, som der elsker de her osteriskiks for lille sammen med smør. Altså sådan, de er fucking gode. Hovsa. Og så skal jeg egentlig bare smøre på. Jeg elsker smør. I hvert fald på de her riskiks. Det tastes so good. Men sådan, jeg synes, det smager jo også sådan rimelig lækkert, det her riskiks noget, men det smager meget godt. Nu har jeg bare spurgt min riskiks med smør. Og så har jeg egentlig bare pakket noget ind i noget sølvpapir. Så skal jeg egentlig bare nogle af de her mega lækre, store tomater med. Jeg elsker sådan nogle snacktomater. Jeg tænker lige, vi starter med snacksene. Fordi jeg skal selvfølgelig have sådan nogle af de lækre chilinødder med. Og det er bare sådan her. I love chilinødder. Så pakker jeg altså bare lige et par stykker af mine yndlingstomater. Og så det, jeg glæder mig allermest til, de er selvfølgelig dem her. Jeg elsker de vindruer. Jeg har ikke smagt de her slags vindruer før, så lad os lige teste dem. De er lækre. Og mega store. Det er bare min madpakke. Jeg synes, det er så lækkert. Og husk at subscribe og like. Hej hej.